Denne video viser, hvordan du kan sætte Windows Task Scheduler op til at starte Forci AutoStat-klienten automatisk under opstart. En sådan opsætning er praktisk ved serverinstallationer, der eksempelvis skal kunne overleve genstart. Inden du kan opsætte AutoStat til automatisk opstart, skal du tidligere succesfuldt have installeret og opsat AutoStat-klienten, samt verificeret, at den fungerer som den skal. I dette tilfælde har jeg tidligere hentet og installeret AutoStat-klienten som administrator, konfigureret den og tjekket, at den virker. I denne standardkonfiguration ligger det hele under Users Administrator og så et katalog, der hedder Ny AutoStat. Her har jeg også lagt det downloadede Java-arkiv samt et lille skript til at starte klienten. Vi skal starte med at se på skriptet. Først sættes en variabel AutoStat-dir til at pege på det katalog, hvor installationen ligger. Derefter sættes Java-variablen til den sti, hvor java.exe ligger installeret på maskinen. Denne sti kan være forskellig på din maskine. Dernæst sættes to options. Optionen omkring AutoStat Satellite Home-dir fortæller placeringen af det katalog, hvor .autostat-kataloget ligger. Denne Home-option er faktisk kun vigtig, hvis du ønsker at placere disse data andre steder end standardindstillingen. Optionen med Java AVT Headless gør, at Java og dermed AutoStat-klienten får at vide, at der ikke er nogen grafisk brugerflade under opstart. Så åbner den ikke logs-vindue eller browser-vindue under opstarten, men kører bare i baggrunden. Inden Java eksekveres, skifter skriptet katalog, således at det ved eksekveringen står i det katalog, hvor det downloadede Java-arkiv også ligger. Det betyder også, at når nye versioner downloades under opstart, kommer de til at ligge i samme katalog. Sidste linje eksekverer det downloadede Java-arkiv med de ovenfor angivne optioner. Du skal nu selv oprette sådan et skript, der passer til din installation. Du bør også afprøve det fra en kommandolinje, inden at du konfigurerer det i Windows Task Scheduler. Nu skal vi se på Task Scheduler-konfigurationen. I Windows Task Scheduler klikkes først på Create Basic Task, og den gives et navn. Du trykker på Next. På triggerfanen skal du vælge When the computer starts. Next. På actionfanen vælges Start a program. Og Next. Nu skal vi angive, hvad det er, der skal startes. I program angives den fulde sti til det skript, som vi så på tidligere. Og vi trykker på Next. Og på Finish-fanen klikkes af i Open the Properties dialog. Og tryk Finish. Vi skal nu ændre et par vigtige ting. Du skal vælge Run whether user is logged on or not. Vælg derefter Conditions-fanen og fjern checkmarket i Start the task only if the computer is on AC power. Tilvælg til gengæld nede under Network Start only if the following network connection is available. På Settings-fanen fjerner du checkmark i Stop the task if it runs longer than. Klik nu på OK og indtast dit password.
Genstart nu maskinen og verificer, at AutoStat-klienten startes automatisk op. Det kan godt tage et par minutter fra genstart til den rent faktisk kører. Efter genstart vil du ikke se noget vindue, som hvis du havde startet den manuelt. Før serien den kører, kan du åbne en browser til administrationsgrænsefladen på adressen http://localhost:4242/. Det er den webside AutoStat åbner automatisk ved manuel opstart. Jeg har også skrevet den her. Du kan også kigge i logfilerne og i Windows Task Scheduler historik. På forci.dk/autostat kan du finde yderligere vejledning.